Det skal være let at aflevere sit affald. Det skal have et højt æstetisk niveau, og det skal være miljømæssigt korrekt. Det var nøgleordene på tegnebrættet, da vi i IS Fælles Forbrænding planlagde den nyeste genbrugsplads i Mariager Fjord Kommune. I 2011 opførte vi Nordeuropas første modulbaserede genbrugsplads i Als. Pladsen har været en stor succes og har fået meget ros i den periode, der nu er gået. Derfor opfører vi nu endnu en. Denne gang i arten, og den bliver Nordeuropas anden af sin slags, og i øvrigt den største modulbaserede plads i verden. Vi har lavet denne lille film, dels for at præsentere projektet, men også således borgerne kan lære deres nye plads at kende, inden de skal tage den i brug. Adgangen til pladsen foregår via et touchpanel ved bommen, kombineret med et automatisk system til nummerpladeaflæsning, således vi kan adskille private borgere og erhvervsdrivende. Herfra ledes man ind i en stor rundkørsel, hvorfra der er adgang til et specielt område til haveaffald, flasker, glas og aviser. Er det dette, du medbringer, behøver du altså ikke tage afkørslen til det egentlige ensrettede sorteringsområde. Har man tid, kan man tage sig en lille gåtur i det, vi kalder affaldsparken. Et område, hvor man kan blive inspireret til endnu mere sortering og endvidere lære lidt om, hvad der sker med affaldet, efter vi har modtaget det. Efter endt aflæsning kan man kontrollere sit dæktryk på bilen og trailer ved en stationær pumpestation. Det er tænkt som en service, men er også meget vigtigt for vores miljø. Forkert dæktryk giver for højt brændstofforbrug med deraf følgende stor CO2-udledning. Et af grundprincipperne er som sagt, at det skal være let at komme af med sit affald. Alle containere er i sorteringsområdet placeret i stueetagen, og borgerne kører på første sal. Således er der ikke noget med at skulle løfte tungt affald op i containerne. Alle containere er markeret med piktogrammer, der via tekst og billeder fortæller, hvilket affald der må kommes i den enkelte container. Pladsen er i øvrigt indrettet med den nyeste teknologi af LED-belysning, og mandskabspavillonen er opført som lavenergihus med ekstra isolering. Alt sammen for miljøets skyld. Vi glæder os til at byde dig velkommen på det, vi mener er fremtidens genbrugsplads.